Før Mix Sprintstafetten fortalte de danske løbere om deres forventninger. Ja, jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal løbe i morgen. Jeg tror, det kommer til at passe os rigtig godt. Det gælder for alle os, at vi har farten, og vi skal bare løbe nogle teknisk gode, stabile præstationer. Så tror jeg på, at det nok skal blive rigtig godt. Jamen, det bliver at holde hovedet koldt. Der er mange hold på startstregen, og det er jo inde i Trento, som er en gammel by med mange små stræder. Og vi ved, at de før italienerne har lavet store gaflingsforskelle på netop sprintstafet. Så det handler om at løbe sit eget løb, og så må vi se, hvordan det er, når man kommer sidst på banen. Vi ved også, at det kan skille meget i tid med gaflingerne og sådan noget, så hvis man lige pludselig er et halvt minut efter, så er det ikke nødvendigvis fordi, at man har løbet dårligt, men så kan det være fordi, at turen efter har en kortere gafling. Det er stadig italiensk by med en masse små gader, men de er lidt større i morgen, end de var i Venedig. Man skal ikke dreje lige så skarpt ind i de små gyder, så formentlig kan vi holde en lidt højere fart, men teknisk bliver det nok lige så krævende som i Venedig. Ja, jeg er rigtig klar til at give en gas i morgen. Det er altid fedt at kunne være med til at tage en medalje sammen med de her tre. Det er mega fedt at kunne kæmpe for et hold, og jeg er helt sikkert klar til at yde mit. Og det var så teorien, og nu er vi klar til praksis her i Trentos gader. Emma Klingenberg er dybt fokuseret før starten på første tur. Og Emma får en rigtig god start og løber rigtig flot på den første del af banen, således at hun kan passere først på publikumspassagen. Men man kan også se, at de øvrige hold blot er lige efter. Ved skiftet står Tue Lassen klar til anden tur. Emma kommer først hjem og sender Tue først ud på anden tur. Her ser vi skiftet. Tue bliver indhentet på den første del af banen, men passerer alligevel som første mand på publikumspassagen. Men her sker et kortvarigt drama, da Tue et kort øjeblik glemmer, at han har kort vend og ikke kortskift, og derfor kaster sit kort i den kasse til kort, der står på pladsen. Snarrådige funktionærer er dog lynhurtige til at finde kortet til Tue igen, men det kostede selvfølgelig nogle sekunder og noget fokus. Tue formår dog alligevel at skifte på andenpladsen blot 4 sekunder efter Belgien, som ikke er nogen trussel på de sidste ture. På fjerde tur samles en førergruppe: Schweiz, Rusland, Sverige og Danmark. Men Søren Bobak er stadig i spidsen ved publikumspassagen. Sidst på banen laver Søren en lille fejl og er ramt af lange gaflinger, så Schweiz og Rusland kommer et stykke foran. Så Maja Alm bliver sendt ud på sidste turen på en fjerdeplads 19 sekunder efter førende Schweiz. Judith Wieder forsvarer Schweiz's føring, mens de 3 andre tager forskellige vejvalg først på fjerde tur. Ved publikumspassagen har Schweiz således et lille forspring til Danmark, skarpt forfulgt af Rusland. Sidst på banen sætter Maja turboen ind og er blot 3 sekunder fra at indhente Schweiz. Sølvmedaljen er en realitet.